laver vi ikke. Hej og velkommen til den her video. I dag skal mig og min ven spille Bravely Bones. Jeg kan jo ikke spillet. Jeg er helt ny. Så jeg glæder mig til at finde ud af, hvordan man gør. Ja, jeg har spillet det en enkelt gang før. Det er altså lidt mærkeligt, det her spil. Hvorfor skal man... Det handler jo bare om at brække sine knogler, gør det ikke? Jo. Nå, mærkeligt spil. Ja. Du skal ikke kunne kende den her YouTuber. Hvad for en YouTuber? Jeg er lige ved siden af dig. Jeg rører i alt muligt. Er det meningen, man ikke skal røre de her ting? Nej, det er meningen, at du skal røre til det. Det der gør, tror jeg. Nej, det var tæt på. Hvad gør man så, når man er nået hernede? Så går den selv tilbage. Og så her, når vi lige er nået tilbage herover, så kom med mig. Vi skal herover. Så kan du så opgradere til den her. Jeg har alle mine ting i level 6. Godt. Så går vi ned, ikke? Ja, så skal vi ned igen. Er der ikke en anden bane? Nej. Alle dem, der kender Steel af Brainrot, det kommer vi til at spille til næste Admit-views. Så det skal I glæde jer til. Det er ikke sikkert, at jeg må. Nej, men jeg må i hvert fald godt. Så nu er det bare op til Jason, ikke? Ja. Så alle dem, der kender Steel af Brainrot, det er et rigtig sjovt spil. Det handler om at stjæle sådan nogle Brainrots. Prøv at se ham der, han er i 22. Det er vel 22. Men de kan også borne alle mulige steder. Jason, kom nu, jeg mangler dig. Er du allerede afsted? Ja. Jeg har brækket med alle mine knogler. Det er svært at brække hovedet. Nej, det er det, der er forrest. Jeg tror, det er det, der er lettest. Jeg har lige brækket alt. Altså, jeg brækker alle lige ting. Ja, du tjener faktisk pinde deroppe af at brække tændene, så det er godt. Du brækker tændene. Altså brækker dine knogler og det der. Mere så du ved. Jeg tænker, at vi gør det indtil du har mange pinde. Jeg har 1033. Hvor meget har du? Skift til et nyt spil, når vi har alle. Nej, jeg tænker, at den her video var cirka 10 minutter. 10 minutter med at brække sine knogler. Jeg må gå ud for ham her. Eller hende her. Okay. Du skal have den der AKF tændt. Så behøver du ikke rigtig at gøre sådan noget. Jeg ikke spillet. Du behøver ikke rigtig at gøre sådan noget. Jeg kan se tilbage og se. Så går den i gang med det samme. Du er guld. Hvad er du for en farve? Jeg er normal. Jeg har også været guld. Hvordan bliver man guld? Det ved jeg faktisk lidt. Det ved jeg ikke engang. Hvor mange penge har du nu? Nu er jeg guld. Hvor mange penge sagde du, vi skulle have for at vi sluttede videoen? Vi fortsætter lige bare de 5 minutter mere. Altså, jeg er på vej ned, men jeg kan bare ikke se hjertet i den orange felt. Nu er vi det røde, så det går okay hurtigt. Ja. Men jeg brækker alle tingene. Jeg har lige nu 5.000 kroner. Hvor meget sagde du? Nej, vi fortsætter bare lige 5 minutter. 4 minutter. Okay.
Hvis I selv vil spille det her spil en dag, det tror jeg bare ikke, vi vil, så kan I spole lidt tilbage, så kan I se, hvad det hedder. Eller så hedder det Bradley Bones. Jeg synes, at mange ting er sjovere end det at Bradley Bones. Jeg har en sketch. Med dig og Max, ikke? Ja. Den skal I glæde til. Der brækker jeg mange knogler der. Jeg lige brækker alle mine knogler. Samtidig. Er du kun derovre, jeg er allerede for enden? Nej, jeg er stoppet. Jeg tænker, at når jeg har 10.000 kroner, det skal jeg. Alle dem, der ser med her, så skriv, alle dem, der ser med i den her video, så skriv break BMG. Bare skriv BMG. Jeg ved godt, det er ikke sådan, man staves det, men bare skriv BMG, så ved vi, at I har set videoen. Og hvis I er mere af det her spil, så skal I bare skrive i kommentarfeltet. Jeg har 3.000 nu, så jeg skal bare lige have 7.000 mere. Vi nævner jeres navne i videoen en dag, hvis det var, at I kunne. Hvis det er, I skriver BMG. Ja, så nævner vi jeres navne i næste video. Og alle dem, der spørger mig, om jeg gerne vil være venner med dem på Roblox. Det kan I bare ikke. Det kan vi ikke, fordi det må vi ikke af vores... det må vi ikke af vores Roblox-account. Det kan vi bare ikke. Jeg ved ikke hvorfor, men det siger nogen inde på Roblox. Man kan ikke få andre venner som man ikke kender. Men det må jeg godt, fordi jeg er særlig. Jeg er speciel. Så må jeg godt. Og hvis I ikke kan forstå dansk, så bliver det lidt svært for mig. Det er kun sjovt, hvis man brækker sin arm. Det er kun sjovt, hvis man brækker sin arm. Det er ikke sådan, det er sjovere, det har været sjovt, hvis man Det ville være sjovt, hvis i den næste video, så kan vi jo spille... dem, der er TikTok. Jeg går lige ind og følg mig. Jeg hedder Vitonisai. VITO, og så hvad nu mellemrum SEJE. Og så mellemrum, og så D. Jeg tænker, du skriver det til mig, og... Jeg skriver det ind i kommentaren. Du skriver det i kommentarfeltet. Wow, der kom det hurtigt stå. Hvis I vil se mere til min TikTok, jeg lægger det ligesom et link inde på TikTok-kanalen, okay? Jeg lægger... Jeg tænker, vi slutter videoen nu. Ja. Så vi ses i den næste. Hej. Hej.